Og for det, jeg skal lige være sikker på, går den igennem, ikke? Jeg vil ikke lige selv stå her og høre. Det satser vi på, ellers så må I gøre anskrig. Jamen tak for invitationen. Det er altid godt at komme ud og få debatteret tingene lige på og hårdt, og jeg ved, at I har brugt det meste af dagen på det. Men det er også det, der skal til, for at vi jo kan sige lige præcis får alle vores budskaber ud til resten af samfundet, og får gjort lige præcis tydeligt opmærksomhed på og en streger under, at vi kan simpelthen ikke undvære os. Vi kan ikke undvære landbruget. Og som vi lige har aftalt også med Flemming, så kommer jeg med sådan ikke for langt indlæg. Det er jo normalt altid farligt at give ord til politikere, så kan man jo snakke meget længe. Men jeg tror også, at vi har været rundt om en masse ting i løbet af dagen, så var jeg med nogle ting, og så får vi lidt en spørgsmål og debatrunde bag, så vi så kommer ind på nogle af de ting, som jeg så ikke lige når rundt om. Men lad mig starte sådan lidt lige på aftalen. Jamen, vi har lavet en rigtig god aftale, som vi fuldstændig kan stå på mål for og forsvare fra først til slut og fra ende til anden. Og lad mig sige det fuldstændig klart og tydeligt, der er hverken fusket eller fiflet med tallene. Så er det klart, som tidligere revisor, så ved jeg jo også, at det kalkyler og regnstykker, de kan jo stilles op på mange måder, for afhængig af, hvordan du læser tallene, tolker tallene og lægger forudsætningerne i. Sådan er det. Og så har der været snakket meget om, skal vi have alle tallene med, eller skal vi kun have nogle af tallene med? Jamen, når vi udspiller enten håndbold eller fodbold, så er det jo altså en gang sådan, altså skal vi kun tælle én halvleg med, så skal vi tælle begge halvlegene med. Og det gælder også i det her. Så når vi lægger både plus og minus sammen, og tager det hele og lægger sammen på bundlinjen, så har vi en god aftale. Og vi skader ikke miljøet. Punktum. Det kunne ikke siges klart og tydeligt. Så er det her jo også politik. Og der er jo det her gamle sætning af en ting, det er at have ret. Det har vi. Men det kan nogle gange være meget vanskeligere at få ret. Og det er der, det er jo så knivet lidt, og har knivet lidt. Så at vi har ret, og kan med rejst pande og så videre stå på mål for det. Men at få ret, det er der jo flertal, at der bestemmer. Sådan er det. Og da jeg sad i bilen på vej herover, så kom jeg til at tænke lidt også på den der historie om to meget engagerede politikere, sådan to modstandere, der stod og diskuterede. Og den ene, han er jo godt i gang, og man får ikke for lidt, og så har den anden politiker, han svarer, det er løgn, hvad du siger. Og så ord tilbage til den anden, det kan da godt være, man har flertal for det. Så kan man jo tykke lidt på det. Vi kan i hvert fald bare konstatere, at det er rigtig godt, at vi har fået landbrug på dagsordenen igen. Så er det på både godt og ondt. Men jeg kan huske, da jeg kom ind i Folketinget for nogle år siden, så var ordet landbrug nærmest et fyord. Det var sådan, at det snakkede man bare ikke om, og vi kender det jo selv fra de sidste 20-30 år, med alt det, der har været lagt på af restriktioner og stramninger, en lang restriktion og stramning hele vejen. Så det er godt, at vi har fået det på dagsordenen, så det bliver debatteret for fuldt, i fuld skala. Det er bare ærgerligt, at det så også kommer hen og havner i den der, skal vi kalde det, skæve, jeg vil næsten kalde det, den falske debat. Fordi det står jo sådan i, skal vi sige, billedet, at en misforståelse af det bliver den her enten eller debat. Det vil sige forstået på den måde, at det mange opfatter det jo sådan, at jamen, man tror, at hvis man gør noget godt for landbruget, så har du automatisk gjort noget dårligt for miljøet. Det er jo ikke rigtigt. Og den aftale, vi laver nu, det går også den anden vej. Den går hen og siger det. Ikke enten eller. Den siger jo både og. Forstået på den måde, at vi både gør noget godt for landbruget, erhvervet, og passer godt på miljøet. Kan det så lade sig gøre i vores dage? Ja, det kan det godt. Fordi der er udviklet alle de her metoder, som I jo kender en masse til. Minivåområder, stenrøv, og efter ham kommer der flere og flere virkemidler, så man kan sætte en med. Så derfor kan det jo i vores dage, med den viden vi har, og den teknologi vi har, godt lade sig gøre, og gøre noget godt for begge dele. Desværre, så er vi jo så udsat for den, skal vi så kalde det, lidt falske debat. Og det må vi jo så bare stå igennem. Og der er kun en måde at ordne det på, det er at blive ved med at debattere det, så blive ved med at sige, at de sammenhæng, som nogen jo kommer med, at de ikke er rigtige, at det hænger sammen på en anden måde. Så det skal være saglighedens vej, argumenternes vej, det er nok det samme, som der har været
talt masser om, altså færre beregninger og flere målinger, kan man sige det på den måde der. Selvom man kommer ud fra at sætte målepinden i. Rigtig er det på det samme, hvordan hver gang vi har chancen til det, både som politikere og I har det, som landmænd i det daglige rundt omkring i samfundet og organisationsfolk, foreningsfolk, hver gang sige, jamen det er jo ikke rigtigt det skæve falske billede, der står der. Det kan godt lade sig gøre at passe på begge dele samtidig. Så kan man definere det på forskellige måder. Man kan kalde det grøn realisme, og man kan kalde det mange andre ting. Men i hvert fald, hvis man skulle bruge ordet grøn realisme, så er det jo lige præcis, at man får gjort noget godt for landbruget som råvareproducerende erhverv, for at sikre vores fødevarevirksomheder, så vi stadigvæk kan få en masse gode færdigvarer ud af fødevarevirksomheder, både til vores egen borgere og befolkning, men også til eksporten. Og det er jo helt nødvendigt. Og så samtidig gøre noget godt for miljøet. Vi vil også have rent vand i hænderne. Der er jo ingen overhovedet, der går ud og har et program på at sige, at vi er ligeglade med miljøet, eller vi skader miljøet. Det er der jo ingen, der har. Så derfor så skal vi også på et eller andet tidspunkt have vundet dagen. Det bliver en lige så lang, hård, sej kamp, og den vil også komme til at køre op igennem næste folketingsvalg. Det kan vi lige godt se lige ud. Fordi det, der er jo sket i forbindelse med de forhandlinger, vi var igennem nu, jamen det var jo helt sædvanligt, normalt, meget intenst forløb. Startende det rundt regn omkring 1. december, tekniske gennemgang, og så kommer forhandlingsmøderne, og så kommer de intensive faser lige til sidst, helt op til jul, og man ser i lokalet, ja, vi har en aftale. Socialdemokraterne og Radikale var valgt hele vejen i alle møder og forhandlinger, og der var også et reelt forsøg fra Eva, ministeren, på at prøve at få dem med. De stod sig af til sidst ved, at de så bærer med en tænkepause, og så kom de så tilbage med nogle mega store krav helt uden for skiven, og det tog jo kun 10 minutter, det mødte, så vidste de jo godt, at så var det ballet hævet. Og inden der var gået en halv time, så lå det jo på deres hjemmeside, at de blå, de bomber det hele 30 år tilbage. Altså, det er den der hellige miljøkrig. Så det næste store opgør for mig at se, det er, at vi skal have et opgør med den der hellige miljøkrig, og der skal vi have fakta på bordet. Så enkelt kan det siges, for det er det, der skal til for at komme ud af det. Venstrefløjen, de satser på en anden, at de stadigvæk kan bevare ved at råbe højt og drøbe hen over tingene, at de så kan få det billede til at stå, og så på den måde få et andet nyt flertal til det næste folketingsvalg. Nu kommer vi så heldigvis ikke lige i den uge, vi kunne have stået med i valgkampen lige nu, men vi håber, der går god lang tid ind, at vi skal til det, så vi kan komme videre med det. Og lad mig bruge lige et par ord på det. Fordi at nu gælder det så netop om også at komme videre. Og for mig, gerne i en fart. Nu har man jo fået ordnet den her omkring undergødskningen, det vil sige, at jeg lavede gødskningsloven L68, som I har hørt en masse om. Det er jo en bemyndigelse til den til enhver tid siddende minister til at fastsætte gødningskvoterne. Og så kommer der en målrettet miljøregulering. Den skal der så regnes og forberedes på. Og det går lige præcis ud på med målrettet miljøregulering at finde de steder, hvor det er sårbart, og så få sat en der. Og det er der, hvor der er sat penge af til kompensation, som vi også har hørt om på vådområder, minivådområder, sten og en masse andre ting. Så derfor skal vi have, så at sige, klampen i bunden, sådan at vi kan få det der regnet igennem så hurtigt som muligt og få det rullet ud. For de penge, de er sat af nu i finanslov og landdistriktsmidler med videre. Så de steder, hvor der skal sættes ind, I kender lidt det blå kort, det som det ser ud lige nu, der skal så lige huske at sige, at det er lidt forløbigt, der kan komme nogle justeringer på det, men området er jo kredset lidt ind. Så vi kan sige, at de ting, at der skal etableres nu, det gælder om at få det gjort i den her planperiode, som kører hen til omkring 2020-21. Fordi de ting, der så er lavet til den tid, de holder jo ikke op med at virke. Så det er den sikreste vej til at få holdt fast i, at vi nu har fået fjernet undergødskningen. Og det var det opgør, som vi jo fik, hvor det var, I husker det sikkert, sagt meget kort. Nogen, det var så venstrefløjen, de ville jo ikke have, at den samlede danske gødningssæk skulle blive større. De ville bare sige, at nogen skal give mere gødning, så må vi finde nogle andre steder, hvor de skal give mindre. Hvor vi sagde, no way, det vil vi ikke være med til. Vi fjerner undergødskningen generelt, og så skal vi sætte ind med nogle miljøtiltag der, hvor der er behov for det. Og det er de omtalte minimumområder med videre. Der udstår et stort stykke arbejde der. Så er omkring vandløbene, og I kender det, og bare en lille opfordring og tilgang til det, det er, jamen, som vi alle sammen tror jeg her er enige om, at vandet det skal kunne komme væk. Det er derfor, vi har vandløbene. Og vi fik jo så ikke lige ordnet det, vi gerne vil have ordnet i aftalen nu, men de der
cirka 10.000 km vandløb, der så svæver lidt i luften, de kommer ud og vinder helt lokalt. For der står i aftalen, at de skal så kigges efter, for så vidt angår klassificeringen. Og vi var også nogen, der fik skrevet ind, at hvis det giver afvandingsproblemer, så skal det op og vendes og håndteres, som der står. Så derfor bare en klar opfordring til, at det er jeg også sikker på, at I gør, men at når det nu kommer ud og vender i de forskellige vandråder og lav og hvad det hedder, jamen så vil jeg klæde godt på lokalt, sådan at man kan deltage i arbejdet og debatten på de enkelte vandløb, sådan at de bliver klassificeret rigtigt. Det er det, der skal til, for at man kan få brugt de der miljøkroner, der nu er sat af rigtigt. For der skal jo ikke laves det samme i alle vandløb, og der skal ikke laves alt i alle vandløb. Nogle steder, der skal der kun laves meget lidt. Det er jo typisk afvandingskanalerne, og så andre steder, der skal der så laves noget mere, og det er derfor, pengene er sat af. Og på den måde kan vi jo også få tegnet hele billedet af, at når vi jo godt, også som nuværende politisk flertal, vil være med til at gøre noget godt i de vandløb, hvor der er behov for det, og jamen, så er det også med til at sætte en streg under, at vi også passer på miljøet, så vi skal levere resultater på mange dagsordner. Så bare en opfordring til det. Så er der jo, skal vi sige, sådan rundt om lige derovre til sidst, og så kan vi få åbnet op for spørgerunden, for det kan bare blive en lang enetale fra min side. Så står vi, hvor vi står nu, hvor vi kan sige, at vi har sådan fået hævet de første sejre hjem. Og så skal vi altså lige huske, at vi holder ærmerne smøjt godt op, fordi det kommer ikke bare til at køre af sig selv. Der bliver jo et stort opfølgningsarbejde på alt det her. Det gør der på borgen. Det vil der også gøre i praksis. Og så når man prøver at komme med den lille opfordring også, at der er nu på et tidspunkt, at man har fået regnet noget igennem omkring den her målrettede regulering, så er det jo, at det kommer ud med i de områder, hvor det sådan, kan man så sige, er sårbart. Så vil der jo komme, kan man sige, en udmelding til hver enkelt af jer som landmænd. Men så skal vi jo tænke på også, der er de her vandplanområder. Og kan vi sige, de ting, der så vil være en udfordring i vandplan, oplandsområderne, jamen så er en opfordring til, at I ligesom også tager handsken op der og prøver at gå ind og siger, godt, jamen hvis den nu kommer altså fra det sydfynske valg, der er nogle udfordringer. Og der har jeg sagt det samme, jamen så lad os sætte os sammen og sige, hvad er det så for en udfordring, der er lige præcis der, og hvad er det så, der skal til for at få håndteret den udfordring, der ligger der. Ja, det er det så minivåområder, eller kan det være andre ting, og så prøve at få adgang til nogle af de penge, der er sat af. Så det er noget, der skal følges op på borgeren, noget jeg opfordrer jer til at tage fat i forhold til den målrettede regulering, og så det omkring vandløbene. Og det skal alt sammen være med til at give svaret på, og når man så når hen til 2020-21, hvor den næste vandplan løber ud, så skal man jo have en ny gennemregning af det hele. Det, som vi jo har fået nu, det er jo det, der er jo så endelig noget værre snak, jo ikke, men hvor vi fik det regnet igennem. Alt det, vi overhovedet kun med alle de oplysninger, der er til stede, det er jo baseline, og det er beregningerne for det, vi gør, og alt, hvad der ligger, så måske summen af den samlede viden, der ligger på bordet i dag. Så ved I jo også fra planerne, at der kommer nogle flere målstationer op. Så når man er frem til 2021, så skal man have det hele regnet igennem igen. Og det er lige utrolig vigtigt, fordi at jer, der er sådan godt ind i det også, og det er de fleste af jer, så ved I jo, at udledninger af kvælstof, så er der jo de 6.200 tons, de er udskudt til den sidste eller næste planperiode efter år 2020. Og der vil det være godt, så få det hele regnet igennem, og jo mere man har forordnet nu inden 2020, jo større er chancen for at så få en justering af det tal, så det måske ikke er nødvendigt at gennemføre alt det, som står i papirerne nu, for så vidt angår produktion. Det skal jo så vise sig til den tid, og det er jo lige præcis nogle af frugterne af alt det arbejde, der er lavet nu, der så skal udmaterialisere sig i kontorerne og i beregningerne til den tid. Så det er fint, at vi sådan lærer os lidt tilbage og fejre, at vi nu er nået så langt nu, men for at blive sådan lidt i sportssproget, så er det her første halvleg, vi er kommet igennem, og anden halvleg, den ligger jo egentlig, så kan nå til tredje halvleg, som bekendt. Så det skulle gerne være en del af svaret på, som jeg også kan stille, er der plads til et dansk landbrug i Danmark? Vil vi som samfund have et dansk landbrug? Og svaret for alle os, også for mig og blå lejer, tror jeg nok, er at ja, det vil vi. Og når jeg siger tror nok, så er det fordi, jeg kan jo ikke svare på hele blå lejer. Jeg tror, jeg kan svare på tænke meget. Det skal jeg ikke, men det kan man jo sådan så begynde at tolke lidt på ordene, hvad der ligger i det. Men i hvert fald for at holde sammen på det, kan man sige, ikke?
Og vi vil et landbrug, og det er derfor, jeg også indledte med at sige, at det er godt, vi har fået det på dagsordenen, og vi er efterhånden jo er mange, der snakker om landbrug lige ude. Så at man skal ligesom sådan prøve at have landbrug mere med ind under huden på danskerne. Så jeg tror, det var det Flemming, eller hvad var det, der lidt tidligere også opfordrede til, at man skal prøve at være lidt på Twitter og tænke sig også at blande sig i debatten på det, så at man kan sige, at dansk landbrug er en helt naturlig del af samfundet. Vi står stadigvæk for en fjerdedel af vareeksporten og 150.000 jobs, og I kan det hele på rygmarven, det som de andre kan. Det er bare det, vi skal stå fuldstændig på mål for, og det gør vi. Så jeg og vi er klar til at arbejde her ud fra de her præmisser. Så tror jeg, jeg har sagt nok sådan til indledning, så lad os få lidt debat og spørgsmål på det. Tak indtil nu. Ja, jeg ved, at Nikolaj og Maiken er klar med mikrofonerne igen, og der var nogen, som spurgte, om der blev mulighed for at stille spørgsmål, blandt andet Søren Birk, han kan jo starte, hvor er du henne, Søren? Han kommer lige der. Han vil gerne nok stå. Jeg vil gerne sige Erling Brønnesen tak for hans pep-talk her. Og der er mange opgaver, der står foran dem som politikere og som landmænd. Og han ved jo nogenlunde på trøstningsskole, selvom han ikke kan styre de konservative. Men jeg er nødt til at drukke lidt malurt i bæret. Normreduktionerne startede under den venstreledede regering. Ændrede vandløbsregulativer blev udført under en venstreledet regering. Randzonerne blev foreslået under en venstreledet regering. Husdyrbekendtgørelsen den blev lavet under en venstreledet regering. Så blev jo sagt tidligere i dag, at landbruget har levet af konturerne, og det kan vi ikke gøre osv. Det har igennem rigtig mange år været en sandhed, at vi inden for landbrugserhvervet skulle forbedre os 10% årligt. Og det har så enten været ved hjælp af effektiviseringer eller kan sige, udvidelser. Sammenlagt omkring 10%. Det er der ingen andre produktionserhverv i Danmark, der kan matche. Og de vil heller aldrig komme til det. Husdyrbekendtgørelsen, som Venstre lavede, der var det målet med den var, at det skulle være sådan, at når vores miljøkonsulent regnede på en given ejendom, så skulle han eller hun, når den sidste reg var sat, kunne se, kan det her lade sig gøre, eller kan det ikke? Er det forenligt med naturhensyn og så videre, afstandskrav og alt muligt? Og hvis konsulenten havde regnet sig frem til, at det var en mulighed, så var kommunens eneste opgave som myndighed at tjekke af, at det hele var tastet rigtigt ind, og så skulle de i princippet bare nikke. Det var målet med husdyrbekendtgørelsen. Jeg skal hilse at sige, at sådan fungerer det i virkeligheden. Altså jeg har selv brugt 9¾ år på at få en godkendelse, som jeg skiftevis har haft og ikke haft. Og det er der ikke nogen, der har kunne hjælpe mig med, men de har godt ville have godt en 500.000 for at gøre arbejdet. Når ikke man kan komme igennem med kan sige, udvidelser, jamen, så er der, jeg har ikke mange mennesker har så brugt deres friværdi på et tidspunkt til at investere i andre ting, fordi hvis ikke man kan investere i sit landbrug, og man havde noget virketrang, så investerer man i andre ting, og det har været solceller og vindmøller, hvad ved jeg, og vi ved jo alle sammen, hvordan det er gået med dem, der var længst fremme i skoene på de områder. Det er altid, som der også blev sagt, man skulle blive i sin næst. Altså, man skulle drive sit landbrug, man skulle stå for den ekspansion og effektivisering, der var nødvendig for at blive på banen. Det kan ikke lade sig gøre, når man sætter udviklingen i stå i så mange år. Og der er jeg altså nødt til at sige til dig, Erling Brønnesen, det er venstrefrø, der er sået næsten alle sammen. Jeg ved godt, at jeg også har været skide irriteret på den socialdemokratiske regering. Og de har haft nogle elendige fjolser som minister, men de store skader, der virkelig har kostet os noget, det er sket, mens vi havde en venstreledet regering.
Det vil jeg sige, og det er skide ked af, fordi jeg er jo ikke en træls socialdemokrat eller konservativ eller sådan noget. Jeg er jo ikke en sjæl venstre, mand. Og når vi så lægger alt det her ovenpå hinanden, alle de omkostninger, alle de ting, vi er blevet mødt af i de sidste mange år, så er ikke, vi kan holde på en hemmelighed. Men når det bliver lagt sammen hjemme med mig, så kan jeg komme ud og slå os til støk. Du skal ikke have skældet af mig. Jeg synes, du skal have ros. Fordi det kan da godt være, at hvis man sådan falder i det hjørne, at man kunne komme i tanken på, at det ikke var skidt indtil nu. Men det kom vi ikke videre af. Det vi kan komme videre af, det er, synes jeg, det er, at det sidder nogle modige mennesker nu. Selvom det er at snakke landbrug, det er ikke det, man bliver mest populær af, at man er umiddelbart i Danmark. Så gør man det alligevel, og det skal I have ros for. Og så er det de væsentlige ting i det her, det er egentlig, kan vandet komme til at løbe, og kan gødningen komme på markerne, og så er det håb om, at man kan komme til at dyrke, at priserne på salgsafgrøden er for lave i øjeblikket, det kan løbe. Men rammevilkårene skal det gøres noget ved, og det er I godt i gang med. Det her, det er et væsentligt element i det. Så jeg synes, når du er kommet, så du ikke skal ud, du skal have ros. Og opfordringen herfra, den går egentlig på, at man nu går hjem, og så går man i gang med det her vandløbslag. Hvis ikke man har et vandløbslag, så får Danet et vandløbslag. Og det er lodsejerne, der skal ind i det. Det er dem, der skal holde med, at vandet løber. Det kan godt være, at de skal hive lidt op af vandløbet, hvis det er ren og andre ting, der er lavet. Til kommunen, for lang erstatning. Man skal få erstatning, det kan være lidt små svært, men det er uhyre vigtigt, at det ikke er jer, der skal tage de slagsmål, men at man gør det hjemmefra. Så følg op på det, de steder, hvor det er regler 20 år, der er den lige, relativt lige til, der har man sin ret, der kan man få den renset op. Med mindre man har forstået det igennem rigtig, rigtig mange år, så paragraf 3 områderne lige er indtrådt, og det er jo ærgerligt. Der hvor det er værd, der hvor det er vandløbsregulationen, det er pH-regler 20 år, hvor man ligesom har fortabt retten til at have en vis dybde på vandløbet. Men få fat i de der ting, for hvis ikke vi kan kræve vores ret, så får vi den ikke. Vi har levet i et system i nogle år, hvor man har kommet i tvivl om, om man har ret. Det vil der komme forbi. Vi har jo ret på rigtig mange områder. Og vi er nødt til, at vi har jeres hjælp, det får vi. Og så må vi selv ligesom tage ansvaret også. Så brokken over, at det der går i gærent over 30 år, glem det, der er jo kommet frem af. Erling, du får lov til at svare og kommentere på dit opmærksomhed. Jamen, til det første, at det var Venstre, der startede i hvert fald, og ikke alle ulykkerne, så en del af ulykkerne, det var det indrømme lige på stedet. Det har jeg gjort før. Det er jo rigtigt, at nogle af de ting, de startede, mens der også var Venstrefolk ved roerne, så er jeg jo også glad for, og det kan jeg jo så stå fuldstændig på mål for. Det var lige præcis en af dem, der startede, også mens vi havde en VK-regering på et tidspunkt, og sagde, at der er noget her, der er galt. Og jeg er fat i blandt andet, mange af jer kender her, Jan Jeds fra det nordfynske, og var oppe og kigge på en vandløb, og I kender jo hele rumlen der, mig, der er kort, og fik det med en foran, og vi ikke søger at nævne navn her, men nogen er næsten på vejene ud, at snakke med den daværende, jeg kunne godt huske, hvad hun hedder, hvis det var, og siger, hvad er det, vi skal have kigget på. Det lykkedes så ikke lige helt på det tidspunkt, men så var vi jo sådan, der holdt med, så derfor kan jeg jo så sige, ja. Det gjorde det. Det var netop en del af, kan vi så sige, hele samfundsånden og alt det, der drev med op den vej. Vi var så også nogen insight, der tog fat i det, og derfor er vi så også glade for, at det lykkedes ikke kun så i Venstre, men også ved godt samarbejde med andre nærstående partier, som vi synes, vi har et godt samarbejde med at lykkes, og så at komme hertil. Så det er sådan set ud fra, at det er ikke forbudt at blive klogere, og så tage de udfordringer op, der ligger helt næsten, hvor jeg kan svare på, og jeg kan fuldstændig stå på mål for det, som jeg så selv har været en del af, ud fra det, at vi skal videre, og det skal vi jo lige nøjagtigt, som det også blev sagt i det næste indlæg, og for at supplere lidt omkring det med vandløbene der, så er det jo utroligt vigtigt, at nu oven på det hørtebrev, som Eva sendte ud, og det ved jeg også, I har godt fat i, få kigget på dem rundt omkring, og ikke i orden, jamen, så følg det op. Og det er stadigvæk ikke i orden, så en til os medlem, så har vi et afsæt for at tage fat i det ufra den tese, at vandet skal kunne komme væk, og vi skal passe godt på miljøet. Det er det, vi jo har øvet os meget i, at både sige og også gøre. Og så er der jo én ting, der er vigtigt at lige få sagt her også, når vi nu har den helt skæve miljødebat på det.
den der såkaldte, sådan sagt lidt på dansk, ikke-forringelsesregel. Mange af jer kender den, men den siger jo oversat til dansk. Vi må simpelthen ikke rykke baglæns på miljøet. Altså, vi har den miljøstandard, vi har, og vi må ikke gå ud og træffe en aktiv beslutning her i Danmark, at nu vil vi aktivt forringe miljøet, fordi sådan og sådan og sådan. Det må vi simpelthen ikke. Og øvelsen går lige præcis ud på, gennem de forhandlinger og de skemaer, som vi har diskuteret her nu de sidste 14 dage, netop og kan dokumentere over for, kan vi sige, EU og direktiverne, at vi ikke forringer miljøet. Og for at gøre det helt kort omkring den der med, at vi nu skal ses per år, eller med flere år, hvor der er forskerne er jo drøjt uenige, og vi bør nok kigge dem efter i kortene og lytte til, hvad de siger. Jamen så er det ligesom den der, som jeg nævnte, med både håndbold og fodboldkamp, vi skal tage alle, begge halvlejene med. Og når det er sagt helt enkelt af statusåret i 2012, så er det jo logik, at man skal have tal 13, 14 og 15 med. Det er jo på samme måde, når man laver et regnskab, hvis man har en kalenderår, og status er 1. januar. Så starter man jo ikke med til samt at føre kasse på 1. april, så starter vi med at føre det fra 1. januar og tæller det hele med. Altså, det kan siges i mange billedsprog. Så derfor så er der hverken fusket eller fiflet med det. Og så tager vi så snakken derfra af. Og den sidste, det lige ved, rører vi nu om, så skal vi huske lige sådan at hæve blikket og kigge langt ud også. Det er jo, at når man nu er i den fra erhvervet ufattelig hårdt presset situation, det er ikke kun her i Danmark, det er også andre steder, og vi fik lige lejlighed til lige at vente her lidt, da vi stod før os. Jamen, hvad sker der så i nogle af de andre lande? Altså, den her med den såkaldte renationalisering af landbrugsstøtten. Og der skal vi have holdt godt øje med, at i Frankrig og andre steder ikke kører om, så man siger, ud over det, der er aftalt. For man kan sige helt kort, i den sidste landbrugsstøtteaftale på EU-niveau, kom der lidt en generel reduktion. Det er jo så det. Færre er det ens for alle. Men så var der den der med, at man kan overføre ekstra i det enkelte lag fra den ene søjle til den anden. Det er jo det, den tidligere regering her i Danmark så gjorde. Og så kommer det. Der kan jo også køres den anden vej. Og det vil jeg sige, det er jo det, det måske sådan går at gøre i Frankrig. Så der skal vi hjælpe hinanden med at holde godt øje med, at de ikke fører mere væk fra samfundskassen generelt, og så over til landbrugserhvervet i Frankrig er der steder, end de må. Fordi så er det jo sådan set spildt, at vi gør alt, hvad vi kan for at svare også på det sidste spørgsmål, med at få hurtige sagsbehandlinger igen, og der har vi jo sat en frist på 6 måneder, og det er fuldt oplyst. Så det skal vi også lige holde øje, at vi bliver overhældt en anden vej om, i forhold til de aftaler, der ligger. Det kan I ikke gøre alene, det skal vi hjælpe med igen, hvis det, vi skal bare holde godt øje med det, at vi bliver overhældt den anden vej om. Godt. Det var to lange spørgsmål, og også et forholdsvis langt svar. Hvis alle de har et spørgsmål, så bliver det sent. Men korte spørgsmål, det er kortere svar. Der er et nede ved mig, man kan se. Christian Søberg. I 2006, syv stykker, der også vi havde vist regeringen, der fik vi vandmiljøplan 2, og vi spørger os om GP2-området, hvor vi skulle afhænge af jord til at få areal oversvømmelse, det kunne opsamle en masse kvælstof, det skulle være såkaldt rensningsanlæg. Jeg må ikke sige, at de tidligere amter, at det blev lavet. Og jeg sagde også her i gruppen, hvor vi blev lovet, at når vi nu fik lavet det her ved to områder og gav af jord til det, så havde vi lavet rensningsanlæg i alle vores A-arealer, og så kunne vi sådan set på sigt bare producere løst her. Og det her røde område, det skulle nok sørge for at samle kvælstof op, så den hele grad var nærmest velforvaret. Mit spørgsmål til dig, det er, har I husket at tage det med nu, så os, der har afgivet jord en gang, vi er fredet, det er jo andet ikke det. Som en lille bemærkning til på såkaldt det her projekt, så kan vi fortælle dig et år efter, at det var vedtaget, der var andre nedlagt. Og der vil min nabo gerne have 20 køer mere, og det vil bare der så en anden inde i teknik og miljø, der har udlægget af 12 kg kvælstof mere belastning til det her, der er nu afgivet i naturområdet. Så er bare det problem, at han vil have 20 køer mere. Og året før havde vi siddet sammen med folk i farmen, som bare ikke har mere nu, og var blevet lovet, at det her det er jo rensningsanlæg, der vil gøre, at vi kan producere på de højere her og få kvælstof opsamlet i P2-området. Ja. Der er lige heldig med også, så. Det er et ganske kort spørgsmål. Jeg var sammen med de formand i Agerskov Hal. Det gjorde han udmærket, det kan du ikke uden Aarhus Hal skal kritiseres efter Aarhus Hal, hvis det er nogen, vi kan gøre. Miljøansøgning efter 8 år til Svindproduktion.
Jeg stod i en situation, den skrev det her chef 8 år, og der sagde jeg til Lars Løkke, hvad gør vi det, for at vi kan få lov til at producere ris? Det er egentlig de første ting, vi skal se jo, og den skal ordnes her og nu, så det er egentlig første gerne gør. Hvordan går det med den kostpost? Og det sidste, bidragssatser så over til ham, så sagde han, det er det næste, dem to skal vi have fat i, for egentlig er det ingen, der kan få lov at bygge. For det er ingen finansverden, der kan stille penge til rådighed efter 8 år. Så det vil du kan svare på, at du er med. Yes. Jamen, den omkring det første til Søberg, jamen det bør være med i beregningerne. Og jeg synes, det er fint, hvis du lige sender en mail til mig på det, så kan vi jo fragte den derovre. Men vi har i hvert fald fået spurgt en til det, og i forbindelse med de tekniske gennemgang, som opstart til de møder og forhandlinger, vi lige har været igennem. Hvor de jo selvfølgelig siger, at de har regnet det hele med, så send den, så kan vi få det tjekket. Og til Henning. Jamen, den med, kan vi sige, revurdering efter 8 år, den er lagt på bordet derovre, det er jo simpelthen et og lige var der, og så skal vi så have det fuldt op, når Esben sidder der. Og den sidste omkring bidragssatser, det er jo ved at blive et af de allerhotteste emner i dansk politik, og det er jo godt, at det bliver den, for der kan blive gjort noget ved det. Jeg ligger hos Troels Lund Poulsen, og nu er han så lige med på det sportfremstød, tror jeg det er, i Saudi-Arabien, så vi må spørge, om han kommer hjem, hvordan han er nu. Mike har et spørgsmål dernede. Ja, det er Jørgen Rasmussen igen. Jeg vil godt sige, at vi skal se fremad. Det er meget enige om. Der er meget dårligt sagt om fortiden, når vi snakker om venstre. Men nu har jeg været to gange inde på Christiansborg, og du har også været til stede. Jeg har forklaret virkelig både i nemrør, at nitrat og kommunen landmænds ringrør. Der er ingen dokumentation på, det er skadeligt. Så hvorfor prøver du stadig på at forsvare det overfor omverdenen, at de skal passe meget på det kvælstof med mineområder osv.? Jeg prøver på, at det er bedre på, så du kan hjælpe god dig, men du hører efter, hvad det siger til dig. Du har fået meget materiale, hvis du er enig med det, der er blevet forelagt, så lad mig vide. Det kan faktisk blive rigtig positivt, og jeg ser meget positivt, men vi skal over den hølle og blive ved med krig, det kære kvælstof i en træform. Så det kunne altså, det kunne du sige for jer. Så tager vi begge dele samtidig. Jamen, jeg kan sagtens huske, at jeg har fået mange gode forklaringer på det, men det var det samme, som vi også indledte med, at der skal jo flertal til, og man må jo spille på den bane, der er kredit op. Så hvis vi kunne få flertal til at få lavet de ting op, for at gøre det helt kort, som du peger på, så vil vi gerne tage med på det. Men det er jo ikke nok at bestå nede ved hjørnepladet og råbe om det. Vi skal også ind på banen og spille de kamp, der skal spilles, og det er jo så det, vi har gjort. Og der må vi jo så spille efter de regler, der er kridtet op. Så kommer der nye muligheder, så skal vi nok fange dem op. Og så vil jeg bede dig om sådan den afrunde, der kan jeg jo kun sige, at det er jo godt at komme og lige få de her ting vendt. Og uanset om det så er plus eller minus og skal og ud og rose, så tager vi det hele med. For det er jo alt sammen det, der er med til at drive os videre, så vi alle sammen kan komme videre, så vi kan komme videre, og så jeg kan komme videre som Venstres ordfører. Og det vil jeg forsøge på. Tak. Erling Bonnesen er utrættelig i argumentationen for vores erhverv, og det er muligt, Jørgen synes, han ikke hører efter, men jeg tror, han hører så godt, han kan, og han prøver at argumentere så godt, han kan, men han har jo nogen foran sig, der måske er lidt mere, har lidt vanskeligere ved at forstå, hvad det drejer sig om, Jørgen. Jeg er sikker på, at han bliver ved. Tusind tak, Erling Bonnesen, fordi du igen vil bruge tid på at tage ud til os landmænd. Tusind tak, at du igen bruger din kræfter på os, der er hårdt brug for det. Og vi har lidt nervemedicin, fordi vi har lagt mærke til, at der er nogle damer, specielt fra venstrefløjen, som siger noget helt forfærdeligt til dem en gang imellem. Så drik den nu her, når der bliver en ledig stund. Og så skal jeg slutte af. Og så vil jeg sige, det har været en fantastisk dag. Det har været nogle fantastiske medlemmer, der har mødt op. I har været engagerede, I har været på, I har været ivrige, og I forstår alvoren i det, der er sket.
end det landbrug, vi har. Men I har også givet jer tid til lige at tale lidt med dem over for jer, nyde en øl, og så festligholde, at det ser ud som om, eller det er begyndt at gå den rigtige vej. Og det skal vi huske, for hvis ikke vi glædes over verdens bedste erhverv, så bliver det lange dage derude. Pas på jer selv. Vi står sammen. Kom godt hjem.